Nå, okay. Vi sidder allerede klar. Jeg har brug for at dele noget med jer. Og for ikke at være alene. Ine? Ine, er du okay? Pis, altså. Jeg bor lige herinde. Se ikke ud til, hvad der sker, når døren er låst. Ine? Hallo? Hallo? Hvem er du, mand? Hvem er du, din lille psykopat, mand? Hvem er du?